selvom jeg boede i København hele mit liv, så havde jeg ikke nogen egentlig viden om, at der var et amfiteater, eller der var en teaterbakke på Bellahøj. Og det kom faktisk først, da jeg havde boet her et stykke tid, og min datter begyndte at gå i vuggestue. Så kom hun hjem og fortalte, at de havde været på teaterbakken. Det var så det udtryk, de brugte i vuggestuen og i børnehaven. Og så tog hun mig med en eller anden dag, hvor der ikke var et øje, bare hende og mig. Og der er noget magi i det sted. Hold da op. Ej, eksisterer der sådan et sted i København? For det er sådan lidt skjult. Det ligger lidt tilbagetrukket fra vejen, så man skal lige bevæge sig herind. Så hvis man ikke er lokalkendt og går specielt efter det, så er det lidt svært at finde os. Og man må ikke cykle herind heller ikke. Så når man kommer på den måde, så er det sådan lidt en perle, der ligger. Den har været brugt til mange forskellige ting. Det har været mest i perioder. Den har været brugt til teater, til musical, til Sankt Hansbål hver år, til forestillinger af den ene og den anden art. Så har den været de sidste par år brugt til nogle synghøjt arrangementer, og så har den været brugt til nogle festivaler. Det bevæger sig, når vi går. Det forandrer sig til alle tider. Jamen det er jo bygget op efter den samme måde, som man gjorde i antikken, hvor man jo ikke havde elektroniske hjælpemidler. Så han har jo formet det, så man har de helt optimale forhold for at høre, hvad der faktisk foregår. Og man skal selvfølgelig være god til at tale, hvis man laver skuespil. Det har man jo også været, og det skal man jo også være i dag. I dag har vi jo så moderne hjælpemidler. Men det er simpelthen formgivningen understøtter den funktion, så man som publikum, uanset hvor du sidder, kan følge med, hvad der sker, og du kan høre, hvad der bliver sagt. Det ser forsømt ud. Så fornemmelsen af at træde ind i noget, som er gammelt, ligesom når man kommer til Sydeuropa, Sydfrankrig eller Tyrkiet, eller sådan et sted, hvor der er de gamle amfiteatre, en søjlestump her og en søjlestump der. Der er lidt den samme fornemmelse, når man kommer her. Og så er det jo meget interessant at så se sådan et klip, som vi nu snart er 50-60 år gammel, og så se det liv og den dynamik, der har været. Og den er rigtig god at have i baghovedet, når man går tilbage til teaterbakken, når man går tilbage til amfiteatret. Man kan ligesom lade tankerne gå frem og tilbage i tid på en helt anden måde, når man har set klippet. Så for mig får den bakke og det teater, det får en helt anden betydning nu, hvor jeg har set det. Stille mig ind en dag alene og tænke, yes, her var der ånder, og ånderne svæver endnu over rummet. Ikke? Det er jo et unikt sted, ikke alene i vores bydel, men i hele København. Det er det eneste sted i København, der er sådan et amfiteater. Og det vi er interesseret i fra lokaludvalgets side, det er jo, at det bliver brugt mest muligt. Og det er vi så i gang med at undersøge nu, i forbindelse med, at vi skal lave bydelsplan. Hvordan kan vi komme til at bruge det endnu mere? Hvad er der gode idéer til arrangementer på scenen? Hvad skal der til for at gøre det bedre og nemmere at lave forestillinger eller andre aktiviteter på scenen? Hvordan kan vi inddrage dem, der bor omkring? Det kan være beboere, det kan være Bellahøj skole, det kan være institutionerne, sådan at endnu flere får glæde af scenen. Til alle